Huset er et sted, hvor unge mennesker kan komme og få efterprøvet deres idéer til at blive selvstændige. Udvikle produkter, få styr på, hvordan man laver et budget, få rådgivning om, hvordan man skruer en salgspris sammen, hvordan man laver en hjemmeside, hvordan man helt fysisk laver produkterne osv. Win-Win-huset, det er jo et kursus for folk, der starter en virksomhed, der kan indblik i, hvordan man starter egen virksomhed, og noget læring og undervisning i det. Det er faktisk det, det handler om. Mit navn er Dorte, og jeg underviser på kursuscentret på Svendborg Erhvervsskole, og så har jeg været heldig at få lov til at undervise også på Win-Win-huset. Når det er mest, så komme ind og få bygget op og se på det hele, og så komme ud med et produkt, få bygget det hele op og være klar, når man kommer ud. Tænker i iværksætter, så tænker jeg jo fantastiske mennesker med engagement og gang i den og ud over stemmerne. Altså folk, som har et drive, som er villige til at arbejde, nogle gange arbejde meget hårdt for at få tingene til at lykkes. Det er jo den læring, man får, som man på en eller anden måde ikke var klar over i forvejen. Der kalder det overraskelser. Som for eksempel brødkurve. Det vi lærer ikke med, at man skal have noget, man lever af som primær indtægtskilde, eller i midlertidig indtægtskilde, så man kan komme til at lave det, man egentlig gerne vil. Det var jeg jo ikke sådan klar over i forvejen, eller havde tænkt på i forvejen, eller vidste noget om i forvejen. Så det er en slags positiv læring, kan man jo sige. Så. Det er heller ikke så meget undervisning, jo. Det er med de sjove ved tårne hele tiden, jo. Nej, det er det. Det er jo ikke noget, det er jo indblik og erfaring. Noget input, hvad man kan kalde det, ikke? Så positivt, det er jo også altså, det er så åbent. Der er ikke rigtig nogen regler. Jeg synes, det afspejler meget godt i, hvordan en virksomhed egentlig er, fordi når man er selvstændig i erhvervslivet, så har man jo så du have over egen tid og fandme vil og den slags ting. Så det synes jeg, det er meget godt, det afspejler det, at der ikke er for meget struktur over det, fordi når man er selvstændig, så skal man selv sørge for det hele, ikke? Og hvad kalder man det? Disponere sin tid. Så det er også en positiv ting, det synes jeg. Det afspejler det er rigtig godt. Kan godt have mange fantastiske idéer, og nogle gange er svært at få dem sat i søen. Og det er en mulighed for, at man kan få noget vejledning og få sparring med andre unge mennesker, som også har fantastiske idéer, til at komme i gang, komme videre og få sat projektet i søen.